Hej, jeg hedder Vibeke, og jeg er pårørende koordinator i Hvidovre Sundhedscenter. Er du pårørende til en ældre, der har kold lungesygdom eller en anden type sygdom, så kan du få støtte og vejledning hos mig. Det kan fx være, at det er svært at være tæt på en, som har mindre energi på grund af nedsat lungekapacitet. Jeg tilbyder individuelle samtaler med fokus på, hvad du har behov for at tale om som pårørende. Samtalen de kan foregå hjemme hos dig, i Hvidovre Sundhedscenter eller over telefonen. Vi tilbyder også kurset Lær at takle hverdagen som pårørende. Det er et kursus, hvor du lærer konkrete redskaber til at blive bedre til at passe på dig selv. Det kan fx være at kommunikere med den syge og andre, eller blive bedre til at bruge dit netværk. Kurset er over 7 gange med en fast ugentlig kursusgang af 2,5 timers varighed. Tilbuddet til pårørende er gratis, og du er altid velkommen til at ringe og få en snak med mig. Jeg har også 2 pjecer, som jeg gerne sender til dig. Jeg glæder mig til at høre fra dig.